doktoren? Ja, jo, måske. Jeg har formentlig en solskade i huden omkring mit højre øje, så jeg skal ned omkring en hudlæge, men det tager nok 4 måneder at få en tid dernede. Jeg har godt hørt det der med de hudlæger. Ja, der er et pres på dem, og der er ikke ret mange af dem. Jeg kan selvfølgelig prøve i en anden by, men altså, det må godt vente til efter jeg har holdt sommerferie der i september, så det er okay. Fordi hvis nej, det er, du kan næsten ikke se det, men det føles som sådan en åben sår, når man mærker på det. Det er helt sådan ro, så kan jeg smøre det, så føles det godt et stykke tid, men dagen efter så er det samme igen. Og jeg har prøvet at smøre det med billigbarkhormon og alt muligt, men det hjælper ingenting. Så det var den ene del. Den anden del, det var det med mine tæer og mine fødder, der med de her føleforstyrrelser. Og der ville jeg godt henvises til en senfølgeklinik, men de mente ikke, at de kan gøre noget for mig der. Fordi lægerne har jo allerede sagt, at det er operation, hvis det skal være. Og så har jeg været med kiropraktor i går. Og hun kan måske gøre noget, men det vil gå nogle uger, før jeg kan fornemme, om det virker. Jeg skal ned til hende igen på fredag. Så jeg prøver alt muligt. Ja, igen for. Så skal jeg til børnefødselsdag på lørdag, så jeg skulle lige ind til Hjem og Flex og købe på vandpistol. Til en gave. Ja. Så har vi købt lidt Lego Creator. Sådan en papegøje, der kan laves om til en frø og en ting mere. Ja. Hun er kun 4 år. Hun bliver 4 år, så det skal jo ikke være for avanceret. Så lidt Lego og lidt vandpistol. Så går lørdagen med det. Vi skal have svigermor med, og hun skal ind til Brøllemanden, så først skal vi hente hende i Lystrup, så kører vi ind til Brøllemanden ind i Bilka, og så skal hun sikkert også lige ind og handle lidt, og så skal vi så til fødselsdag kl. 2. Så går lørdagen med det i hvert fald. Så bare gå og kede mig herhjemme alene. Det er på samarbejde. Ja, det har vi også tænkt at gøre i et par dage i sommerferien. Så er det 6 minutter per dag. Så nu er det ude af dejligt. Og så ringer jeg, når jeg vil hjem et eller andet sted fra, som jeg ikke ved, hvor jeg er, ikke? Om det bliver 10 eller 25 kilometer, det må tiden vise. Jeg må jo tage et eller andet med, så jeg kan have lidt proviant med på vejen. Men det skal nok blive godt. Jeg går og eksperimenterer, men jeg har købt sådan en brugt GoPro 10. Så det går jeg og eksperimenterer lidt med. Det hedder GoPro Hero, nej hvad hedder det? Det hedder 10 Black, tror jeg det hedder. Ja. Jeg tror de er kommet til nummer 13. Så GoPro
2 og 3 i sin tid, kan jeg huske. Og nu hedder de så vist 13, tror jeg. 13 eller 14. Jeg ved det ikke helt. Det her det er vist fra 22. Så helt gammel er det jo ikke. Der kommer jo en ny model hver år. Så stor forskel tror jeg simpelthen heller ikke der er på. Jeg vil altså ikke give 3-4.000 for et nyt. Jeg synes, at det er jo kun det legetøj, ikke? Da jeg kørte ind til Horsens, der sendte jeg det i forruden på sådan en showkop. Og så har jeg lavet en timelapse, mens jeg kører, hvor den tager et billede hver sekund. Og nu prøver jeg så at lave en fuld video her på vejen hjem. Og må vi se, hvordan det går. Og så har jeg en lille udfordring med mit videoprogram, som jeg synes, jeg var god til, men det var jeg alligevel ikke. Så nu har jeg fundet nogle tutorials, der viser, hvordan jeg kan klippe min film i stykker og beskære den og alt sådan noget. Det er underligt, at jeg ikke har lært det, fordi jeg har brugt programmet i 10 år, tror jeg. Så jeg har mest brugt det til at sætte forskellige klip sammen med, og til at sætte tekster ind og overgange og sådan noget. Men jeg har aldrig prøvet at decidere at klippe en eksisterende film i stykker. Så nu må jeg prøve det. Ja. Ja, men der findes jo bare så mange. Du ved jo, jeg er jo PaintShop Pro-fan, ved du godt. Og det er jo opkøbt der Corel. Ja, Pro and Draw og dem der. Og det er også Corel, der har det her videostudie. Og man kan faktisk nogle gange købe det i sådan en bundlepakke, hvor du får både video og PaintShop Pro i en pakke for 550 kroner. Og det er sådan en, den har jeg købt for nogle år siden. Og det er den, jeg benytter mig af. Men PaintShop Pro-programmet, det kan man installere lige så tosset, som man vil på alle de computere, man vil. Men videolicensen, det kan kun installeres en gang. Ja. Men jeg synes, den er ret god. Og det er jo ikke... Det er mere det, hvad man fortror det med, ikke? Mere end at bare skal prøve en hel masse. Fordi der går jo mange timer med at lære alle funktionen at kende, ikke? Prøv du at få et regneark, der ikke hedder Excel, men fra et andet mærke, så er du også på herrens mark, ikke? Simpelthen, ja. Så hedder formlerne og funktionerne og makroerne noget andet, ikke? Nå, det er lige det, jeg går og råder med. Ja. Har du fået bestilt en lås, eller hvad? Jo. Ja. Ja. Sidder der i det stik. Altså 2 til at aktivere og 2 til en mikroswitch. Jo, for den kan garanteret registrere, hvis døren ikke er lukket. Så der må sidde en mikroswitch der i, der giver signal om det.
Ja, så du kan ikke... så det er også bare en elektrisk impuls, den får. Ja, ja. Der sidder sådan en magnet af en art, der trækker. Det må du kunne teste med strømforsyning. Ja. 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 Når ud af stikket fra... Ja. Ja. Okay. Ja, så de to andre, det må så... Og det, at der kommer 12 volt ud, det er for, at den kan sende signal tilbage, når mikroswitchen den bliver aktiveret. Ja. Men det kan du ikke aktivere mikroswitchen manuelt. Når der skal sådan en eller anden pæl eller noget gå ind i den, for at den mikroswitch den bliver aktiveret. Ja. Ja. Ja, ja. Ja. Okay, så mikroswitchen virker, ja. Og må du også... Ja. Ja. Og så skal den kunne åbnes op. Ja. Ja. Fysisk nøgle. Ja, nemlig ja. Ja. Og den knap, der sidder på udvendigt på klappen, den får sikkert først strøm, når du laver låse op funktionen på bilen. Nej? Nå? Nå? Ja. Det kommer ind på, om du har styr på, hvor mange ledninger der går ind i den. Den er 3 pole, så der er en 0 og så en lys til nummerpladen. Ja, så er der lige den sidste funktion der. Jo, det kan jo godt være, at den bare giver minus ud, at den
ser stille ud, når man trykker på knappen. Det ved man aldrig. Sådan kan det godt være lavet. Men skal man ellers klare sig med 3 ledninger? Og jeg sidder her og snakker til dig og kan ikke forstå, at du ikke siger noget. Okay. Ja. Til lås. Ja. For det hører du fortalte mig, at der er mange måder at låse op på, men der er faktisk kun én måde, hvormed du kan åbne bagklappen, og det er ved at trykke på knappen, ikke? Der er 2 forskellige knapper. Nej, prøv lige at lytte. Hvis du nu står bag ved bilen, og du vil lukke den op, så kan du ikke lukke den op alene ved at trykke på fjernbetjeningen. Lukker den så fysisk op, eller hvad? Ja, men jeg mener, den åbner ikke, vel? Det er dermed, jeg mener, den eneste måde, hvormed du kan åbne bagklappen, det er ved at trykke på knappen. Vil det sige, hvis du står og rykker i håndtaget, men uden at aktivere knappen, så kan den ikke lukkes op. Så kan du trykke 2 gange på fjernbetjeningen, og så slipper du. Det var avanceret. Ja. Ved at trykke på knappen. Ja. Men du siger også, at du kan undlade at trykke på mikroswitchen, hvis du dobbeltklikker på fjernbetjeningen. Så du bare kan løfte lågen op, ja. Der er mange funktioner bygget ind i det der, hva'? Den signal, den også skal gå derned. Hvordan det er lavet rent teknisk, det kan jeg altså ikke gennemskue. Men plejer man at sige klik, når man trykker på... Nej, det kan du ikke engang høre, vel? Jeg kan ikke høre på min, når jeg trykker på knappen udvendigt. Det kan jeg ikke. Jeg skal bare trykke. Hvad så, hvis du sætter 12 volt på nogle af de der ledninger til låsemekanismen? Kan du så ikke høre den klikker? Enten så må den jo kortslutte, fordi mikroswitchen, eller også så må den jo trække noget strøm til spolen der.
Ja.